sådan okay god. Cool. Det var godt bytte for dig. Kom i dag! Nej! Hvorfor er det mig, der har flyttet den ryggen? Det er lækkert! Det var så cool! Det kører ikke for os, Freja. Det her, det går helt igen. Nej, hvorfor den også er blevet? Er nogen lavet skidt? Jeg har både Yeah.
You're totally good. I know.